til den. 90% arbejde, så langt fremme, så troen vi var offside. Jamen, velkommen til Hobro Stadion. Det er Serena. Og vi er indgangen, hvor billetautomaten er. Folk går igennem til... Og ud til venstre har vi så en træningsbane og vores kunstgræsbane, som vi bruger om vinteren. Og det er så hovedindgangen til vores klubhus. Hvor vi inde til højre her har vores cafeteria, hvor folk kan gå ind og få lidt drik og spise. Så har vi vores lounge. VIP-loungen, som vi kalder den. Hvor folk sidder inden kamp og får noget lækkert at spise. Og formanden og træneren og sportschefen er oppe og sige noget indimellem. Mellem vores træningsplads er vi nogle gange også oppe og ligger og sover lidt. Vi kan se, at der ligger nogle madrasser dernede på. Ellers så er der jo efter kampen er der interview med kampens spiller, hvor man bliver hævet op sammen med anføreren, og så lige tager en snak her foran publikum. Der har vi vores mødelokaler. Sidder og diskuterer nogle forskellige ting engang. Det er bare et af de lokaler, vi har nogle stykker længere nede. Nede af trappen har vi vores omklædning, hvor udvandet holdet klæder om med andet og røv. Og ind til venstre har vi så vores omklædningsrum, hvor skadede spillere selvfølgelig ligger og får behandling. Og jamen, så har vi køleskab over med lidt forsyning. Noget kakao og sådan lidt efter træning. Og is og så videre i vores fryser. Så har vi sådan et isbad, som vi hopper i efter træning for at restituere lidt hurtigere. Så kommer vi ind i noget koldt vand, og så skulle det give 20% til restitutionen. Så. Hernede her har vi så, der ligger nogle omklædningsrum herinde her, og så har vi vores materialerum her lidt længere nede her. Tøjrum, hvor der normalt står kasser her på bare og række, hvor vores tøj er i, og vi har chef, der står for at lægge vores tøj sammen og lægge det i kassen med en vask og så videre. Så har vi vores støvler til at hænge herovre på. Og så har vi selvfølgelig vores bolde og kejler og skjold og sådan noget her med os. Så. Her har vi så selve DS Arena, hvor vi spiller vores kampe. Ny renoveret stadion, som vi kan se med tilskuerpladser og så videre. Som også er en del af den VIP-lounge, vi har derinde at se. Ja.